Godmorgen alle sammen, og velkommen tilbage til min kanal. I dag laver vi mit fede skodkøkken. Vi skal lave en kage for underskudsramte. Jeg er ikke typen, der bager. Jeg hader at bage, men jeg kunne godt lide at spise kagerne. Så det har altid været lidt af et problem. Og kender I det, at man ligesom ser omkring sig, og alle andre typer derude, de fandme skider kager ud. Hurtigere end Medina, hun skriver sørgelige kærlighedssange. Det er bare ikke noget, jeg rigtig gør mig i. For eksempel så har jeg en chocolate chip cookie video coming up. Den har jeg skulle lave i en uge, og jeg kan simpelthen ikke tage mig sammen til at få den lavet. Så jeg er helt angst over at skulle lave den der skide opskrift. Og så tænkte jeg, der må sidde andre derude, der har det ligesom mig, som der ikke synes, at det er fedt at bage. Jeg elsker at lave mad, men jeg hader at bage. Denne her kage, som jeg har fundet, det er en kage, der er utrolig populær på YouTube og alt muligt, altså på nettet generelt. Så det er jo ikke noget, jeg har opfundet. Det er sikkert en kage, I forvejen kender, og som I tænker, hvorfor skal vi overhovedet sidde og se hende lave det? Jeg laver den her kage hele tiden. Men jeg er åbenbart ikke altid first mover. Det er jo ikke sådan, at jeg ikke har hørt om den her kage før. Det har jeg bare ikke lige sådan givet at lave den igen, fordi jeg kan åbenbart ikke engang overskue at lave denne her 5 minutters kage i en kop, som det hedder. Så det skal vi altså gøre lige nu. Og ja, jeg har ikke prøvet det før, så jeg håber, at det kommer til at gå godt. Ærligt talt, hvis vi fucker den her kage op, så tror jeg, at min karriere som kagebager slutter lige her. Og det bliver I så vidne til. Men lad os se og komme i gang med kagen. Jeg håber, I kan se med. Det er jo som sagt ekstremt svært at lave noget i det her køkken, som der gør, at I kan se ordentligt med. Jeg håber en dag, at jeg får et rigtig godt setup, men det har vi ikke endnu. Vi har taget sådan en kop her. Man skal bruge en rimelig stor kop, og det føler jeg, at den her er, men det finder vi jo hurtigt ud af, hvis den ikke er stor nok. Så skal vi have 2 spiseskefulde hvedemel ned i koppen her. Jeg har jo været så skide overskudsagtig, at jeg lige har gjort det parat. 2 spiseskefulde sukker. Og 1,5 spiseskefulde kakao. Så skal vi have et lille nip salt. Og jeg ved ikke, hvad det er, men det er bare sådan her, siger vi. Så skal vi have 1,5 teskefuld bagepulver. Altså, jeg ved ikke, hvornår jeg sidst har brugt den her bagepulver. Jeg kan vide, om den er udløbet endda. Åh, det. Det er den sgu. Ej, det er den sgu ikke. Godt sådan en bagepulver holder længe, kan man sige. Så 1,5 teske, jeg tror, jeg skal lige have lidt mere. Og 1,5 teske vaniljesukker. Så tager vi lige en gaffel og rører det lidt sammen her. Så det var alt det der tørre halløje. Så skal vi have et æg i. Og det tænker jeg, det må vi godt bare gøre sådan. Sådan er det jo i dag. 2 spiseskefulde mælk, og jeg bruger sødmælk som sædvanligt. Det må I snart have lært, hvis I altså har set mig før. Ellers velkommen her til kanalen. Velkommen til mit fede skodkøkken. 1 spiseskefuld olie, og jeg bruger bare rapsolie. Så det. Så skal vi røre det her sammen med en gaffel. Chokolade, og jeg har, fordi jeg jo skal lave min chocolate chip cookies, så har jeg mine små mælketips her. Så jeg tager bare lige en lille smule og finder sig ned i. Det smager nok meget godt. Ups. Og så jeg
Altså, jeg ved ikke, hvor meget man skal røre, vel? Fordi jeg er ikke den store bager, som sagt. Det er nærmest mit værste mareridt. Altså, jeg vil næsten hellere til vild med dans, end jeg vil bage. Og det siger jeg ikke så lidt. Eller ej, det vil jeg sgu ikke. Men så forstår jeg nok, hvad jeg mener, ikke? Kan I se det her? Det skal vi så have en tur i mikroovnen i 1 til 2 minutter, alt efter hvordan din mikroovn fungerer. Og jeg ved sgu ikke, hvordan min fungerer, så vi starter med 1,5 minut. Ja, så er vi tilbage her, og min kage, den ser sådan her ud nu. Den har fået 2 minutter. Jeg ved ikke, om den skulle have haft lidt mere. Den ser lidt sådan mussig ud, men det kan jeg jo godt lide. Den skal i hvert fald ikke blive tør. Måske sejler den ned i, hvad ved jeg. Jeg tager lige og drysser en lille smule flormelis over den. Juhu, ud over hele... Ej, oh my fucking god. Se nu, nu har jeg flormelis over hele sokkerne. Nå, men sådan er det jo. Nå, der kom vist nok også lige lidt rigeligt, men... I forstår nok sådan en lille en her, så den ser super god ud, gør den ikke det? Jeg føler, at det er tid til at smage på vores lille ven. Så er vi klar til at smage på vores lille kage, som selv den mest underskudsramte simpelthen kan være med på. Fuck altså, nu faldt den ned på gulvet. Vil du være ikke et øje tørt, god mushi chokoladekage. For 5 minutter. Alt talt. Der er nærmest ingen undskyldning for, at selvom du ligger i vatter, selvom du er depressiv, selvom du overvejer at hægte dig i livet, så kan du godt lave den her kage. Seriøst, den smager godt. Så det var bare det. Jeg håber, at I kan lide den her kage. Lad mig vide, hvis I prøver at lave den, og skriv endelig i kommentarerne nedenunder. Post et billede, tag mig på Instagram, jeg hedder Jeanette Veronica derovre. Jeg har jo en chocolate chip, se jeg kan ikke engang udtale altså det cookie-navn, så hvordan skulle jeg overhovedet kunne bage det? Jeg har jo en chocolate chip cookie video coming up, som jeg har fortalt jer om, og jeg har modtaget et væld af nogle sponsvarer fra en ny webshop, der hedder Karolines Univers. Den video bliver sponsoreret simpelthen af Karolines Univers. Jeg har modtaget så mange goodies. Noget af det beholder jeg selv. Noget af det giver til jer. Men jeg var simpelthen så lykkelig, at jeg bestilte nogle små søde kopper, de har inde i webshoppen. Helt seriøst. I skal lige prøve at se. Den ene står godt nok i opvaskeren, for den har jeg snuppet til mig selv med det samme. Men jeg har bestilt en hjem til jer. Den hedder, der står fucking genius på. Så har vi sådan en lille goddess kop. Og så har vi en hyggekop. Og fordi jeg er i så super godt humør, dagens hemmelige ord, det er hygge. Hvis du ved, hvordan det foregår med det hemmelige ord her på min kanal, så ved du, hvad du skal gøre. Du skal skrive hygge i kommentarerne nedenunder, og så er du med i løgtrækningen om denne her lille kop, som jeg finder vinderen af snart muligt. Jeg kan med det samme nævne, at jer, der har vundet på det hemmelige ord, frikadelle og snevær, dem vælger jeg ud i, eller min søn, vælger dem ud i kommentarerne her i løbet senere af dagen, og der hører I fra mig derovre. Det var alt for i dag. Jeg håber, at I har mod på at prøve den her kage, og jeg vil gerne høre, om I også kan lide den. Jeg tænker, at næste gang jeg laver den, så vil jeg proppe lidt hakket valnødder i også. Det kunne sgu være lækkert. I må have en skøn dag derude,
og hygge jer i køkkenet, eller hvad I end skal lave ud i det gode vejr. Hej!